Omkring 32.000 børn og unge er årligt i kontakt med børne- og ungdomspsykiatrien. Spørgsmålet, vi stiller er, hvilken forskel kan hospitalskloven gøre for dem? Evalueringen viser, at personalet i børne- og ungdomspsykiatrien oplever hospitalsklovene som en relevant faglighed, der understøtter det vigtige arbejde, psykiatrien gør for indlagte børn og unge. Hospitalsklovenes besøg har en positiv virkning på børn og de unge, særligt inden for 5 områder. De skaber og understøtter relationer. De løsner op for og ændrer stemninger på afdelingen. De bidrager til personalets behandling. De styrker børn og unges selvforståelse og handlekraft. De vækker håb og drømme.